Hvad så der, Nufi og Kovetes her, og vi er klar med noget mere. Det her med frennies. Det hedder faktisk golf med Werner. Golf med Werner, mand. Fuck, jeg er tilbage ved starten. Det er jeg også næsten. Okay, vi skal lige vende os til, at det er normale kugler igen. Og vi spiller med normale kugler, og vi spiller med... og vi spiller med... hvad spiller... Vi spiller med noget gravity, tror jeg, vi var ude i. Ja, vi spiller med noget gravity, sådan, så jeg tror, bolden flyver lidt sjovt. Og så spiller vi også med bouncy ground, sådan, så den bouncer lidt mere. Åh, det må du nok sige. Oj, shit, mand. Det er sådan ligesom at være ude i rummet. Ja. Ej, den er... wow, lige meget hvor lidt. Okay, det bliver sjovt. Jeg klarede det ikke særlig godt. Det kan jeg heller ikke, synes jeg. Nej, altså. Jeg var på 7. Men det var en Alexander Pato, så vi skulle... Oj, okay, det bliver interessant. Jeg tror ikke, man skal Off you go. Og den er altså ikke engang på max, altså den er ikke på max. Eller den er på max gravity. Den er så meget som den kan være, men bounce wow. Er ikke på max. Det er ligesom at være ude i rummet, det her. Ikke er jeg nogensinde har været det, hvis nogen er i tvivl. Oj, den går i den der. Nej. Wow. Hej, så du min? Den rammer bagkanten og ryger frem igen. Sådan der. Jeg har så også lige haft 7 skud, hvor de har været udenfor, så du er i fin stil allerede. Det stadig hedder det vel. Man skal virkelig ikke give den særlig meget. Nej, det skal man lige vende sig til. Det tager lige et par runder. Og der er flere af jer, der har travlt med at sige, at jeg giver den for meget knald. Men det er fordi, at jeg er bare så propfuld af energi, så jeg kan slet ikke styre mig. Er du bare en kanin? Nej, ikke på den måde. Jeg ligger stok inde i den her. Nice. Så jeg vender bare på den, der kommer. Og så rammer jeg forbi. Fuck. Nej, fuck. Jeg røg ud af den her trakt. Wow, det klarede jeg ikke særlig godt. Nej, jeg kan ikke ramme det hul herinde. Så lad være. Der er ingen, der siger, du skal. Jo, det synes jeg faktisk, jeg skal. Så igen, du kan bare tillade dig det. Du har et forspring på 7 skud allerede. Den sagde nej. Ja, den afviste dig. Ligesom når man er i byen, ikke også? Nufi. Nej, jeg driller bare. Nufi går ikke i byen. Nå. Det var fint. Der fik du hentet lidt. Nu er det lidt spændende. 3 bolde efter. Duk. Okay, det her det bliver interessant. Prøv at overveje, hvis du rammer den, ikke, så flyver du til Mars. Ja, jeg går... Nej, wow. Kuva. Jeg røg hen, så røg jeg tilbage over den. Nice. Spis majs. Havfras. Ui, jeg flyver over. Nice. Jeg tog den alternative rute. Det er ingen alternative rute, det var æren. Jeg fik en double bogey. Jeg synes altså stadig, det lyder som sådan en burger, når den hedder double bogey. Nej. Fuck off! Godt skud. Tak, mate. Kæmpe Claus. Jeg mener, kæmpe applaus. Nå, vi står lige. Udover du fører med 3. Ja, ellers står vi helt lige. Okay, det bliver interessant, fordi der skal vi flyve lidt. Du skal bare give den fuld knald. Seriøst? Okay. Jeg giver den ikke fuld knald. Men jeg giver den tæt på. Wow. Fuck dig. Bogey. Du får også bogey. Ej, det flyver direkte i hulleren, mand. Ej, hvordan kunne jeg skyde den ud? Nå, man får ikke dobbeltslag på det. Ah, smart. Okay, den her, det er bare fuld knald. Det er en fuld knald ting. Det er i hvert fald ikke sådan der. Jeg var lige ved at bounce op. Ikke rigtigt, men... Ej, det går lang tid, inden du respawner. Man skal lige være helt sikker på, at du ikke bounce op igen. Jeg rører over. Ej, hvad? Jeg bouncede tilbage i luften. Jeg har været ikke inde at ramme noget, men det klager jeg vel et eller andet sted ikke over, fordi at... For jeg var dårlig der. Du var ikke dårlig, du var bare mindre god. Jeg tror, jeg bouncede direkte i hulleren. Nej, den gad lige ikke at løbe det sidste stykke. Det er altså også hårdt at løbe. Altså, okay, uanset hvad jeg gør, så får du det samme som mig. Undtagen i starten, der fik jeg bare det vildt dårligt. Fik du det dårligt? Ja, jeg havde det dårligt. Ja, det er fordi, at du ved... Var den lort, den der, du lavede? Nå, nej, den var fin. Den var bare lidt for lang. Nå, du er jo fint. Jeg spiller den altså lige lidt mere Johnny. Jeg tager den stille og roligt. Du laver det samme skud hver gang. Oj, den er god. Jeg røg i. Den er bog, mand. Den er bogey! Bogey. What? Den er bare bogey. Stakkels bog. Fuck. Hvorfor er det stakkels? Det ved jeg ikke. Jeg vil bare... besudler hans navn på den måde. Seriøst, lige meget hvad jeg gør, så får du det samme antal point. Anything you can do, I can do better. Eller... cirka.
Jeg ved ikke, hvordan vi skal gribe den her. Jo, jeg tror godt, jeg ved det. Oh. Ja, jeg prøvede den. Jeg ville også prøve den, men jeg tænker, jeg lader være nu. Nå, den var god. Den var god. Sådan der, mand. Åh, oh, jeg røg ned igen. Jeg havde ellers en helt rigtig vinkel. Nice. Men den var bare ikke god. Den var bare ikke god nok. Vi skal virkelig stoppe med de her dårlige jokes. Ja, sikkert. Jeg kan jo meget godt lide dem. Op og flyve. Wow. Oj, stærkt. Flot. Nej! Jeg var bogstaveligt talt nede i hullet, mand. Jeg kørte et par omgange og røg op igen. Den kunne bare ikke mærke det, eller hvad? Ej, det her, det er ikke okay. Det er ikke okay. Det er super okay. Fyr! Det var vi enige om. Nej, jeg hoppede ud over. Det er da fint. Hvorfor er du tilbage? Nå, jeg troede ellers godt. Ej, jeg røg ikke ned i hullet. Jeg venter på dig. Tak. Upsi. Det var forkert. Hvad? Røg du ikke ned i det første hul? Nej, nej. Nå, det gjorde du på min. Åh, igen. Jeg fik en party. Jeg er ikke fan af det her. Jeg synes, det går voldsomt dårligt. Okay. Vend tilbage igen. Jeg skulle ikke vende på nogen der, hva'? Oj, jeg er helt hen ved hulleren, næsten. Ja, jeg er tilbage ved starten. Jeg lavede nok det, man vil klassificere som det perfekte skud. Jeg er helt tilbage ved starten. Jeg lavede nok det, man kalder det helt perfekte skud. Okay, det gør jeg ikke. I got a pair. Pair. Pair of new boats. Du kan... Oj. Skød du selv, eller blev du ramt der? Jeg skød. Okay. Jeg tænkte lige, den havde der bare på, den der. Jeg vil ikke løbe den risiko, du ved. Okay, det var kun et slag mere end dig, så det er fint nok. Det er det jo. Okay. Jeg tager altid skudder først, synes jeg nu. Jamen, jeg er bare langsom til det. Men jeg ville have gjort præcis det samme. Jeg er bare god nok. Men det er også... Ej, det var fucking dumt. Kan man ikke ryge ud og bounce på de der træer? Ej, jeg gjorde præcis det samme igen. Kør den stille og roligt på en parto. Alexandra Pato. Hvad kan du gå? Ikke en skid, gør han. Snak pænt, det er så mine følelser. Så igen, jeg har ikke nogen. You just have souls too. Men så igen, jeg er rimelig ikke... Du ved. Du er da super meget ginger ninja. Oh, det skal prøves med den her gravity, det er helt sikkert. Du kan også tillade dig med det forspring, du ved. Men den forhud, du ved. Det var faktisk en god idé. Tanken er der. Ideen er der ikke så. Det er ikke en bil, så det er ikke tanken, der tæller. Fuck off. Bare fortsæt på den måde. Jeg finder lige et glas vand frem, og så sidder jeg bare lige her. Er du færdig da? Er du færdig, Nant? Ja. Fuck jeg er færdig. Ja. Du henter mig nu, tror jeg. Du skal bare give den fuld knald ind i den der bagvæg, så er du ellers klar den. Det er 100 på, så er der sådan en holy one. Så du på 7 slag. Holy one Kenobi. Holy one Kenobi. Smooth. Sailing. Altså baby noms. Ej. Men siger der glat som en barnenums? Nej. Hvad siger man så? Det ved jeg ikke. Jeg er ligeglad, jeg er foran. Med 7. Og jeg havde lige 9. Wow, det er farligt. Det er farligt. Not recommended, mate. Røg du også ud? Nej, jeg lå lige på den. Og nu får jeg 9. Pair of Jenny. Hvad laver du? Hvorfor er der sådan en vej, når det er lidt meget nemmere at slå den anden vej? Ja, det ved jeg ikke. Det er nok bare fordi, den er funny, Jenny. What? Jeg tror måske, der er større chance for at få hul i munden på den anden. Okay, det her det bliver sygt mærkeligt. Det er ligesom at kaste med tyggegummi. Jeg rører op! Nej, jeg rører ned igen. Jeg lå ellers på kanten i et kort vej, et split sekund. Jeg prøvede det samme som dig. Jeg tænkte, du gjorde det godt. Det ja, gjorde jeg fortsætter med den. Jeg tager nummer 2, tror jeg. Jeg tror, den er bitter. Oh, hop. Nice. Jeg er ude i skoven. Nice. Jeg er sgu da langt ude i skoven. Jeg er sygt langt væk fra banen. Okay. Hvad gør vi? Vi laver bare sådan en lille dibidut-troll her, tror jeg. Det er jeg glad for. Stille og roligt dibidut-troll. Vi skal fandme ikke smide noget her nu, gutterne.
Det ville godt nok være dumt. Nej. Bogey! Bugger. Bugger. Shit, mand. Bare roligt, du fører med 7, Andreas. Ikke med 7 Andreaser, men med 7. Jeg vil gerne have, for nu af, så omtaler du mig Don Juan. Okay, Don Juan. Ikke Rondon, men Don Juan. Juan. Juan Don. Du skal få hele halsen flået op. Okay. Juan. Hvordan synes du selv, det går? Juan Don. Men så igen, er det ikke lidt misvisende at kalde dig Don, når du overhovedet ikke er tilnærmelsesvis Don? Jeg er Don nu. Ja, Donny Johnny. Så lad os da prøve at flyve. Kova, det tror jeg ikke er en rigtig beslutning. Okay. Og jeg prøvede at få den op på hulbane 1 til at starte med. Jamen, jeg røg herop. Jeg prøvede at få den på green, det kunne jeg ikke. Jeg var tæt på, jeg ramte lige kanteren. Men der skal jo være lidt spænding i spilleren, ikke? Nå, så og jeg tror, det her er den mest belortede vej, man kunne tage. Faktisk. Men den stopper midt på bakken. Det ville da være lukkeren. Ej, okay. Min bold, den er på the drill. Ja, min triller også ned ad bakke. Det er noget, din triller dobbelt så hurtigt som min. Prøv at kigge på min name tag. Bevæger du dig? Ja. Jeg gennemfører ikke den her bane. Hvorfor ikke? Det tror jeg ikke. Jeg tror, det tager for lang tid for den at komme helt derned. Og jeg kan ikke skyde. Jeg kan ikke skyde. Nå, er der også timer på? Men så igen. Okay, du sidder bare stuck og hygger dig. Ej, det er også hyggeligt nok. Hvad har du lavet i dag? Noget interessant? Ikke rigtigt. Hvordan giver det der mening? Jeg er fan. Det er fordi, der er low gravity, you know. Så den kan ikke trille, du ved. Gravities. Nej, næsten nej. Nå, jeg troede, det var det. Okay, det her, ikke? Jeg tror, jeg taber nu. For hvor mange slag havde du? 7. Okay, så tror jeg en foran, for jeg tror, jeg får 12, så. Nej, du kommer ned. Du når ned. Jeg er sikker på, at du når ned, men du når nok ikke at slå den i mål, før tiden er gået. Nej, jeg synes, det er fedt. Og så får jeg 14, for man, ja, hvis man ikke kan holde færdigt. Så fører du med 2. Nej, så fører jeg med 1. Så fører du med 1. Jeg synes, det er fedt nok, det her. Det er godt, det er gennemtænkt. Altså, men det er jo fint nok, der er sådan noget musik i baggrunden, så behøver jeg ikke at sætte elevatormusik ind. Det er klart en fint selv. Jeg zoomede helt ind på dig, så okay, jeg kom til at zoome for langt ind på dig. Kova, den når ikke engang ned. Nej. Den når ikke ned. Nice. Du er fucking dårlig. Hvorfor kan du ikke nå det? Seriøst. Tag det lige sammen. Jeg kan stadig ikke skyde. Jeg kan ikke skyde. Det... Hvad? Hvorfor fik du kun plus 9? Jeg er tilfreds. Det er jeg da ikke. 100, det gør du næste gang, du sådan ikke kan klare. Ja, det kan da klart bedre betale sig. Nej. Jeg flyver. Jeg triller. Er du on the trail grind? Altså, det er ikke fordi, det går langsomt, men det går heller ikke hurtigt. Hos mig, det trykker du. Men det gør jeg også. Altså, det er ikke fordi, det er sådan lidt irriterende, det her med, at det bare går vanvittigt langsomt. Men det er noget mere struggle. Prøv at se, hvor jeg ligger. Jamen, jeg kan godt se det, men prøv at se, hvor jeg ligger. Og har ligget de sidste kvarter. Okay, det har jeg du ikke. Du ryger frem og tilbage nu, hos min. Nej. Don't worry. Don't worry, mate. Loop. Det var næsten en swoosh. Nej. Det er du heldig. Nej, det er du ikke. Det er tæt på... Kan den ligge der? Ja. Jeg tror, det er okay, det her. Det er okay. Vi skal altså huske, den skal have gas, når der er noget med bakkerne. Ja, fordi ellers så... Okay, det klarede vi jo meget ligeligt. Men jeg er stadig lidt sur over, at du kun fik 9. Jeg overvejede også, om det var vejen, men jeg tænkte det ikke. Det her, det er dit yndlingshold, er det ikke? Oj, shit, et godt skud, mand. Jeg har kun brugt en. Jeg har brugt 2. Og 40. 3. Jeg fik par. Jeg tror, det er første gang, jeg har fået par på den her bane. Du har fået et par på hovedet, mand. Jeg fik 2. En birdie nom. Ole, jeg tror muligvis, den her kan fuck en op. Jeg ved ikke, om jeg skal prøve det her, som jeg vil prøve på nu. Det prøver jeg. Nej, det skal man ikke. Jeg prøvede at få den til sådan at flyve sådan over. Ej, hvor er det dumt lavet. Hvor er det dumt lavet? For jeg ved jo, at det her, det kan tage tid, når du er her. Okay. Perfekt.
Nå, jeg lavede præcis samme nummer. Nummergummer. Nummergummer, jummer, jummer. Jummer, jummer, nummer, gummer, jummer. Eller, det var ikke helt samme nummer, fordi jeg røg ikke helt så langt. Men det er faktisk nok bedre. Shit, hvad gør man, når den der ruller over en? Okay, det er ikke ret, den ruller over en. Nej. Kan jeg nu at vinde her? Ej, shit, det kan du, for jeg er lort. Nej, så skal jeg jo ikke fejle på den der. Jeg vinder ikke. Nej, jo, det tror jeg. Jeg failede igen. Jeg røg ud. Jeg failede igen. Okay, god, nu vinder du ikke, men altså... Eller det skal jeg da ikke sige, jeg kan ikke engang se min bold. Jeg er et rigtig lortet sted. Jeg... Nej, det er et godt sted, det der. Det er det bedste sted at være. Nej, for jeg skal skynde mig at skyde, og så skal jeg skynde mig at skyde igen. Det når jeg ikke. Det er et bullet. Bounced helt vildt langt væk. Kom, hvad, jeg tror, du vinder. Men har du lov at krydse fingre? Sådan der. Jeg skal bare lige lidt frem. Det var ikke nok. Hvad fik du den på? Alt for meget. Nej, jeg kunne ikke nå at skyde. Hvorfor spawner du derinde igen egentlig? Det er da lidt mærkeligt. Skal man ikke spawne det sted, hvor man var sidst? Jamen, det var også her. Nej, fordi du skød den jo ud. Nå, er du nødt aldrig at stoppe her. Det er rigtigt. Fuck. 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 Du kan Fuck. Vælge at lade tiden gå ud og være kedelig. Nej, det gør jeg ikke. Så kan du lige så godt bare skyde dem alle sammen afsted. Det er godt, det er. Du skal til at skynde dig, ellers så... Ja. Ja. Jeg skulle have gjort det der for meget lang tid siden. Jeg skulle prøve at lægge mig lidt mere ind i midten. Ja, men Nå ja, jeg skal skyde. Jeg vandt! Jeg vandt! Det var sgu fair nok. Det var fair nok. Jeg vandt! Juhu! Jeg fik at vide, at jeg var en dårlig taber. Tag den! Tænk, du skal vinde på sådan noget der. Jeg var god jo. Altså, der var to gange, hvor det var, at du ligesom var dårlig og ikke klarede det inden for tiden, ikke? Og det var bare, fordi du var dårlig. En gang. Den her gang. Nej, den her gjorde jeg noget at skyde. Nå, okay. Nå. Men tiden var udløbet. Nå, vi vil i hvert fald sige tusind tak, fordi I kiggede med på den her video. Hvis I kunne lide den, er I mere end velkommen til at smide et like, og så ses vi næste gang. Hej, hej. Hej.